er Helle fra Blomsterimperiet. Jeg har lavet en snithave, hvor jeg har plantet en masse sommerblomster. Og den er ved at blive sådan lidt større. Sidste år, der havde vi lavet det som nogle huller i plænen, hvor vi havde simpelthen vendt græsset om, og så havde vi plantet en masse sommerblomster der. Og så lavede vi buketter af dem og solgte dem op ved vejen. Nu har jeg så valgt, at jeg gerne vil have nogle eukalyptus, fordi at de er rigtig gode at lave som snitplante til buketter. Og samtidig med, så havde jeg faktisk en i min have for et par år siden. Jeg købte den som en lille plante for 4 år siden. Det var en 25 cm plante eller sådan noget. Og den voksede sig ret hurtigt stor. Det første år, der blev den måske 60. Der var det ikke den helt store voks. Men da det foråret så kom, så begyndte den altså virkelig at tage fat. Og så blev den altså omkring 3 meter høj. Og så kunne jeg godt se, der skulle jeg have gjort noget ved den, for ellers så ville den løbe fra mig, for de kan altså blive rigtig høje, sådan nogle eukalyptustræer. Og jeg kunne ikke helt bestemme, hvad det var for en eukalyptus, jeg havde, fordi der stod kun en eukalyptus. Men den voksede altså rigtig hurtigt, så jeg fandt ud af, at de skulle altså klippes ned, og det skulle de hver forår. Så tog jeg sådan cirka 1 meter, og det gjorde så, at jeg holdt den nede i en lidt busket form. Og så er de altså rigtig flotte at klippe af, for der har eukalyptus mere de her runde, pæreformede blade, alt efter hvilken slags eukalyptus man har. Men min den blev altså holdt mere nede, og den kunne så bruges til at klippe af til buketter. Og jeg var så glad for den. Men sidste år så tog frosten den desværre. Og der måtte den altså lade livet, og så tænkte jeg, nu skal jeg i hvert fald have nogle flere eukalyptus. Jeg gik ud og købte en, kunne ikke rigtig få den sortsbestemt, det er igen bare en eukalyptus. Og den puttede jeg så i en krukke, så kan jeg jo tage den ind, hvis det bliver for koldt. Men nu har jeg været ude ved Bjarnes frø og planter, hedder de. Og der har jeg altså været ude og købe nogle forskellige eukalyptusfrø. Og dem jeg har købt, der har jeg købt 3 forskellige, fordi at, jeg vil gerne prøve lidt forskelligt. Og den første, det er altså den, der er mest hårdfør. Jeg vil lige fortælle lidt om, og der vil komme nogle billeder her nede i hjørnet af dem, som jeg fortæller om dem. I starten, der får de altså de her lidt runde blade. Det er, når de ikke er helt modne endnu. Når de så bliver mere voksne og modne, så får de altså alle sammen lange blade, sådan nogle mere spirformede blade, kan man vist godt kalde dem. Og det er ikke altid, de er helt lige gode til buketter, for bliver træet rigtig stort, ja, så bliver de her altså op til 30 cm, kan de blive. Men de her 3, jeg har købt, den første, vil jeg fortælle om her, den hedder Goni. Det er altså ikke en af de største sorter, men den kan altså holde ned til rimelig meget frost. Den kan komme ned til minus 10-12 grader i frost. Det kan altså holde til på vores breddegrader. Vi bor i noget, der hedder, jeg gør i hvert fald, i noget, der hedder zone 8A. Altså det er det, amerikanerne de kører under, når de kører beskrivelser af zoner og sådan noget. Og jeg vidste ikke, indtil jeg talte med Bjarne i går, så fortalte han mig, jamen du bor i zone 8A. Og det er jo mega rart at vide, fordi så ved jeg, hvornår jeg skal starte mine frø, og hvad jeg skal gøre ved dem, og hvor hårdfør de er. Men den her Goni, som jeg har købt frø af, den kan blive op til 35 meter høj. Og når jeg siger, at det er en af de små planter, så 35 meter er altså også rimelig høj. Men de andre, de kan altså blive noget højere. Men den her, den har altså noget gråblåt løv, og de her runde blade, når den ikke er helt voksen. Og det er altså en super, super fin plante til haven. Bliver det koldere end de her minus 12 grader, så skal man altså dække bunden godt med granris, fordi så kan man altså holde temperaturen lidt op nede i jorden, så der ikke bliver så koldt dernede. Det er dernede, de skulle fryse. Godt nok kan bladene også tage skade, det gjorde mine i hvert fald. De tager skade i starten, men så kommer der altså nyt løv op, hvis det er sådan, vi har gang i rødderne. Den næste, jeg vil fortælle om, det er en, der hedder Globulus. Og den kan altså blive noget højere. Den kan blive herhjemme cirka 20 meter, tror jeg. Men den er altså ikke helt så hårdfør. Den kan klare ned til minus 5 grader. 7 grader, hvis det ikke er over længere tid. Og den har altså valgt at plante i en potte, fordi så kan jeg altså tage den med ind, hvis det er. Har den her plante de rette forhold, så kan den altså blive 90-100 meter. Og man ser den også nogle gange blive 45-50 på koldere
breddegrader. Så jeg ved ikke, hvor højt du kan få den, hvis du planter den derhjemme. Men det er altid værd at tage og forsøge at plante den, fordi man skal jo bruge en masse til at klippe af, hvis det er. Men hold dig godt over den, for ellers så vokser den fra dig. Og de her eukalyptustræer, rødderne, de vokser altså ikke nær så hurtigt som selve træet. Så det betyder, skal man have den i højre, så enten klippe den ned, så den bliver busket i starten, og så kan rødværket følge med. Ellers så skal man simpelthen have noget til at stamme den op med, for ellers så vælter den simpelthen for jer i vinden. Så husk at stamme den op, hvis du vil have den højre, og så klip den til, hvis du vil have, at den ikke skal stammes op. Okay, den sidste, jeg har købt, det er en, der hedder Citriodora, eller Citriodora. Den kan blive 25-40 meter høj. Den er altså mere hårdfør, den her. Den kan holde helt ned til minus 18 grader. Men den skiller sig ud fra de andre. Den får også sådan nogle æggeformede blade i starten. Og så, eller pæreformede kan man vist også kalde den. Og så får den altså igen de her spireformede blade, når den bliver mere moden. Den kan blive 25-40 meter høj, men den kan altså også klare en temperatur til ned til minus 18 grader. Så det er altså også en, der er værd at tage med. Det, der skiller sig ud over minusgraderne her, det er, at den dufter altså ikke af det, vi normalt kender som eukalyptusduften. Den her stærke, lidt krydrede, lakridsagtige duft. Nej, den her Citriodora, og det er nok derfor, den har fået det her navn, den får altså noget citronduft i bladene, så den skiller sig altså meget ud, og den har jeg simpelthen valgt at få med, fordi det er altså også lidt for spændende at prøve et eukalyptuspræg træ, der dufter af citron. Men jeg vil simpelthen forsøge på at holde dem så lavt som muligt, for vi har simpelthen ikke plads til planter eller træ i haven, der bliver 40 meter høje, eller hvis det går helt galt, ja, 100 meter. Ej, så gode er forholdene ikke herhjemme, men de kan altså blive pænt store, og de vokser pænt stærkt. Så vær over dem, og så håber jeg, at du vil prøve selv at så dem fra frø af. Jeg starter i februar med at så dem fra frø af. De er ikke så hurtigt voksne, men så vil jeg simpelthen plante dem om, når de vokser lidt op. Og så skal de altså stå i et lun vindueskarm. Men ikke med alt for meget varme under dem. Men jeg regner med at stille dem op enten i stuen eller inde i et af mine værelser. Og jeg har altså nogle radiatorer nedenunder, der gør, at de kan holde temperaturen, når de bliver sået. Så alt held og lykke med det, hvis du vil prøve kræfter med eukalyptus. Og så ønsker jeg dig det rigtig godt. Hej hej.